Hey dudes, jeg er Sigurd. Jeg ved godt, jeg ikke har uploadet en video mega lang tid. Men jeg ved ikke, hvorfor det er så lang tid, siden jeg uploadede en video. Sådan en måned siden eller sådan noget shit. Og ja, jeg er blevet klippet. Der er sikkert nogen, der tænker sådan, åh nej, Sigurd, du skulle aldrig have klippet dit hår. Fordi nu ser det meget grimmere ud. Og så er nogen, der ser det ud. Jeg er glad for, at du endelig fik klippet dit hår. Det var så fucking langt hår. Og så nogen, der tænker, fuck det. Og jeg tror, at størstedelen sådan basically 100% synes, så fuck det. Fordi, fuck det. Det er noget, jeg faktisk gerne vil snakke om i et stykke tid. Med et stykke tid, der mener jeg nogle få timer, få minutter. Hvor jeg snakker om, hvor jeg har tænkt over, jeg synes, det er pisse irriterende. Jeg snakker fuldstændig sindssygt irriterende. Når folk sådan, du kører sådan, la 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 la, hej John, har du det godt, fuck dig, giv mig det lige der. Så kommer der en eller lille barn, sådan der, sådan, njom, mens det cykel, hvor de bare laver den sygeste slalom hen over hele vejen. Og så smadrer de bare lige ind i dig, så du bare smadrer til siden. Og så vågner du bare om, sådan hele kroppen fuldstændig smadret. Okay, jeg ved godt, den der del, hvor man bliver fuldstændig smadret, den er lidt en overdrivelse. Men det er noget, der kunne have sket. Det er noget, der sagtens skulle have sket. Og det er fuldstændig sindssygt, at folk de bare kan finde på at lade deres børn køre sådan. Fordi de ved tydeligvis godt, hvis der er nogen, der kommer til skade, så er det deres skyld. Fordi det er at få deres børn til at have lov til bare at smadre ind i andre folk. Og lov til bare at overdømme, altså bestemme over alt, der er på hele vejen åbenbart. Det er så fucking irriterende. Og jeg har faktisk prøvet noget i den stil. Det er en af eksemplerne på de fucking lortebørn. Og undskyld, det er ikke alle børn, der er sådan. Jeg mener, det er ikke alle børn, der er sådan. Nogle børn er fuldkommen sindssyge og burde at komme på en gale anstalt. Nogle børn, de er lidt sådan, klarer sig ikke så godt. De har brug for at få hjælp fra deres forældre. Så er der dem, der faktisk bare er fine nok. De skal bare have nogle bolcher og sådan noget. Okay, her er det et eksempel, som jeg faktisk brugt pisse lang tid på at komme til. Okay, brug. Så kommer jeg. Gående, det var faktisk i går. Jeg går ind på, hvornår jeg ser den her video, hvornår den kom op. Så kommer jeg gående fra frisøren. Og det er der fik det her hår. Og så kommer jeg gående fra frisøren sådan. Ha, det er dejligt endelig at komme hjem. Jeg gik over lyskrydset. Så kom faren med sit barn sådan. Så var det så valgt at sådan køre ind. Ikke nok med, at de kørte ind, åbenbart, på fodgængerfeltet, der hvor jeg gik. Mens barnet bare kørte sådan her. Og det er ikke en joke, barnet kørte sådan her. Faren var fuldstændig ligeglad. Og det var mig, der skulle gå over, og barnet var så en centimeter for fucking ryge ind i mig. Hvis faren han havde skældet mig ud, jeg havde smadret ham en lige i tuden. Lige på tuden. Fordi det er fandme uacceptabelt. Men han var det mindste ansvarlig nok, og menneskelig nok til ikke at fucking at svine mig til, fordi jeg gør det der rigtigt. Så jeg håber, han har fået styr på sit barn på sådan en fucking dag eller sådan noget. Altså jeg ved ikke rigtigt, altså, hvad jeg skal med mit liv lige nu. Altså hun er fuldstændig sindssyg, det barn. Altså det er fucked up. Okay, der er også en anden lille ting, der har stået med fucking cykler og ja, ting at gøre igen. Så det er sådan rimelig irriterende. Jeg kommer cyklen over til skolen. Og så er der sådan en god fart. Der er sådan den gode vind, som bliver hverken hverken til at køre langsommere eller hurtigere. Du cykler lige på det punkt, du gerne vil cykle på. Så er det. Der er en masse piger. Det er for det meste piger, der gør det. Jeg nævner ikke nogen navn. Der er i hvert fald nogen altid. Sådan, så er der altså nogle piger eller sådan noget. For det meste piger, jeg ikke så mange drenge, der gør det. Det var jeg ikke piger. Og så cykler det sammen. Ligesom for de gerne vil snakke sammen, de sådan grupper. Og så cykler de, så de bruger hele vejen. De er så cyklet over fortoget og alle mulige, og lavet nogle mulige taler for at komme forbi dem. Og jeg har ikke nogen ringklokke. Det er sådan rimelig irriterende. Og jeg gider ikke at bruge min stemme som en fucking ringklokke. Det er bare mærkeligt.
Så jeg var nødt til at køre på fortovet og lave alt muligt, så der er altid en eller anden lastbil, der bare sådan ruller rundt over det hele og smadrer og springer ting i luften. Eller en mand med sådan gunhænder, der bare dræber folk. Så det er sådan rimelig svært at komme forbi, uden at sådan blive fuldstændig fucked up. Så det kan godt være rimelig irriterende. Pisse irriterende, faktisk. Nå, men jeg tror bare, jeg stod af det på den her video. Jeg har ikke planlagt mere. Og jeg tror bare, jeg vil slutte den her video af. Hvis I tager godt imod den her video, og måske laver nogle flere videoer, hvor jeg rager over et eller andet pis, så smid et like og læg en lækker kommentar, som der er sket for mig i virkelig liv, eller noget i den stil. Så jeg vil sige, vi ses en anden god gang i min næste video. Hey.